Et stik i hjertet. Et stik i hjertet. Jeg er ikke sikker. Nummer 2. Skelettet. Nummer 2. Sjælsvær. Vi gætter på en undervandsrejse. Vinder dem til sidst, Tone Solve. De er alle. Det er sådan en quiz, så er der sådan nogle forskellige kategorier, som for eksempel fabeldyr, fantasy, så er der rene sager. Nej, anby, den gik ud med det samme. De små synger. Ja, de små synger. Nu venter vi så på, at bussen kommer, så vi kommer ned til Odense, og så skal vi så... Ja, så skal vi kæmpe mod Roskilde og sådan nogle andre, om at komme videre til finalen. Vi har øvet os med sådan nogle quizbøger. Altså brugt cirka en time hver dag. Jeg har quizzet rigtig meget de sidste par uger. Rigtig meget. I stort set en danstime. Minimum en danstime om dagen. Hvilket land kommer prins Henrik fra? Danmark. Nej, det er Frankrig. Frankrig. Ja. Har der været pest i Danmark, og hvis ja, hvornår? Var det så i 17? Det var i middelalderen. Nej, det var før. 1600. Det var i 1600-tallet. Nå ja, det var, 1600-tallet. det var den sorte død. Eller sådan. Ja, det var den sorte død. Det var ikke den sorte død. Jo, 1300-tallet. 1300. Det var nej. Jo, Fordi efter det, der har været pest i Danmark 2 gange. Ja. Det har været der både i 1300-tallet og i 1600-tallet, og det kaldes den sorte død. Kan vi sidde sådan, og så man gør nej. Og se, vent op. Også, hvad hedder det, i hvor i verden? Altså i høj. Hvor i verden får så vi også. Hvor i verden får. Nej, det er sådan, hvor i verden får. Velkommen til. Det er så tæt på at være finalen, som det overhovedet kan. Er I godt klar over, at der er 640 hold, der har stillet op til den her konkurrence? Og I er de Det er smart. Ja. Hvor er I seje? Hvad hedder den øverste af guderne hos grækerne? Zeus. Det er Zeus, det er rigtigt. Hvad er det for en græsk savnhelt, vi snakker om? Hercules. Det er Hercules, det er også rigtigt. Og hvad hedder ham, der styrer underverdenen? Hades. Han hedder Hades. Bare sig det. I have et gæt? Bare sig det. Bare sig det. Halvtussedrengen er et godt bud, det er desværre forkert. Det er Bennys badekar. Vi skulle tage tegneserie. Den er fuldstændig sindssyg. Ja, den er så sindssyg.
Det er fuldstændig over. Hvad er det for en tegneserie? Hvad hedder brødre? Alle de der, og hvad hedder det? Ej, hallo, sport, den var nem. Ja, den var nem. En af gangene, hvor vi tog en kategori, som vi havde opdaget, de var gode til. Og det ærede de så også over, dem der kom lige efter. Spørgsmål i den første kategori til finalen. Det her, det er de sidste 4 hold af de 640, der har meldt sig til. Hvor skal vi starte henne? Helderguder. I er friske? I er frække? I styr på det? Hvad er den der Mikkel gjort for noget? Det er nemlig et styrkebælte. Fuldstændig rigtigt. Hvad hedder de græske guders bolig? Den hedder ikke Olympia. Den hedder Olympen eller Olympos. Kan vi godtage svaret Olympia? Den er godkendt. 2 point. Og hvor var det, Achilles ikke blev ramt? Han blev nemlig ikke ramt på hælen. 3 point. Hvad hedder den danske professionelle skater, der i dag bor i USA og har været figur i Tony Hawks PlayStation-spil op til flere gange? Nummer 2 er, hvilket ministerium hører sporten under? Og det tredje og sidste spørgsmål er, hvad er Nike ifølge græsk mytologi gudinde for? Friske. Godt. Hvad hedder skateren? Han hedder Rune Glifbjerg. Hvilket ministerium hører sporten under? Det er lige præcis Kulturministeriet. Hvem er hende der Nike? Det er ikke en sportsgud, det er en sejrsgudinde. Så 2 point til jer. Jeg synes, det gik okay. Men vi kunne nok godt have gjort det bedre. Så det var sejt at være den nummer 2 ud af 640. På en eller anden måde har vi fået lidt bedre sammenhold, kan man godt sige. Stemningen er blevet meget bedre. Ja. Vi hæpper mere på hinanden. Vi er blevet meget sødere med hinanden. Vi skændes ikke så mange. Der er ikke så mange konflikter, som der har været. Det tror jeg, fordi klassen har stået sammen om at vinde noget.